Værsgo. Og så synes jeg ærligt talt, at oberstinden skulle... All right, så gør jeg det. Ja, så gør jeg det. Men det bliver kun et lille enkelt udvalg. At de har sprængt min vogn i luften, okay. Men at de får min kone til at synge. Det var ikke med vilje. Jeg ville bare byde noget mere punch. Hvis hun synger mere end en gang, så bliver de stillet for en grisret. Jeg vil have oberst. Forstå. Forstå mig, oberst. Jeg henter lige noget mere punch. Nej, myrerne, hvor skoven dog er frisk og stor. Hvor skoven dog er frisk og stor. Kuk, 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 fadera. Skovmærker der og jordbær gror. Kuk, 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 fadera. I træets bark er mærkesat. Der så jeg dig en måneklar nat. Kuk, kuk, kuk.